fra de 69 til 79, og så fik Frysten halvdelen. Og det er her, der kommer til at gøre ekstra ondt, fordi de skal tage det hele selv. Og den del må du endelig bidrage med, ikke? Fordi der har du været der. Det er også sådan lidt svært med nogle af de her ting, jeg sidder og siger, fordi jeg har jo ikke været her, mens det er sket. Der er jo alle mulige gode, rationelle grunde til, hvorfor det er sket, ikke? Og hvad jeg har fornemmet mig frem til, efter at have snakket med Lotte også et par gange, det er jo, at for eksempel stigningen til de 79, som blev gennemført den januar 23, det kom bare fra en presbold fra Erik, som jeg forstår det. Og det er sådan, det ved jeg ikke, hvad rationalet har været omkring det andet, men jeg bare kan forstå, at det var det, jeg mente. Men ja. Men jeg synes, når man tager de der to, hvad kan man sige, det er selvfølgelig kvantitative analyser, men der er alligevel ret meget gods på, at vi har 15 gange så mange søgninger